Mit navn er Dora Saher, og jeg er praktikant i udlandet. Jeg arbejder for Infineon Technologies, som har over 4.500 medarbejdere i bare München. Jeg sidder i afdelingen, der hedder Sales og Marketing Akademiet. I min afdeling laver vi træninger og workshops for andre interne medarbejdere. Det, som mine tyske kollegaer helt præcis prøver på, er at øge motivationen i blandt medarbejdere og derved resultatsniveauet i virksomheden. Som dansk praktikant får jeg lov til at hjælpe til med alt papirarbejdet, som at bestille catering, indtaste regninger, registrere deltagere, men også praktiske ting, som at forberede et rum, som skal være klar til en præsentation. Hos Infineon Technologies i München er vi omkring 25 danske praktikanter. Det er super hyggeligt, og man er jo ikke helt alene, men jeg prøver så vidt muligt at sætte mig med mine nye tyske bekendtskaber. Altså, hello. Efter arbejde køber jeg tit ind, men ellers så handler det jo om at komme hjem, slappe af og lave noget mad. Jeg løber tit en tur, bare for at rense sindet og for at reflektere. At tage til udlandet er et stort skridt i livet. At jeg lige pludselig skulle til Tyskland. Til Tyskland. Nu skal jeg jo selv til at vaske tøj. Nu skal jeg selv til at købe ind. Nu skal jeg selv til at tage ansvar. Og det kan jeg jo sagtens. En klog person fortalte mig engang, møder man ikke udfordringer i livet, så udvikler man sig heller aldrig. Og der er noget om snakken. Jeg har været i München i 2 måneder, og jeg føler virkelig udvikling. Både psykisk, men også det at lære det tyske sprog. Jeg føler, jeg har lært mig selv bedre at kende. Og forestil jer så om bare 10 måneder. Jeg skal være her i 1 år. Og dette er kun begyndelsen.